Mit navn er Hellig Happy Hour. Hvert år dør der færre og færre pindsvin i trafikken. Er det godt? Men det skal programmet ikke handle om i dag. Vi her på redaktionen har fået et anonymt tip fra Torben Rasmussen om, at hovedparten af Coop Danmarks produkter er smuglet ind fra Tyskland. Jeg har nu tænkt mig at ringe til Coop Danmarks ledelse for at konfrontere dem med beskyldningerne om ulovlig import af varer. Når man laver dybdegående journalistik, er det vigtigt at forblive uigenkendelig. Jeg vil derfor forringe min stemme ved hjælp af det her viskesyn. Forkert nummer. Ja, hallo. Du taler med Hellig Happy Hour fra Operation Alpha. Er det rigtigt, at I gennem længere tid har importeret ulovlige varer fra Tyskland? Coop Danmark nægtede udtalelse. Jeg står her uden for Fakta. Korruptionens hule. Jeg er her fanget en af Faktas medarbejdere. Er det rigtigt, at I importerer illegale varer fra Tyskland? Ja eller nej? Hvad snakker du om? Er det rigtigt, at I importerer illegale varer fra Tyskland? Ja eller nej? Jeg skal altså ind og arbejde igen. Det går ikke. Du skal ikke spille smart, lille ven. Som det fremgik af indslaget, er heller ikke medarbejderne samarbejdsvillige. De virker ligefrem uvidende. Vi vil derfor selv undersøge det ved hjælp af skjult kamera. Vi er nu med skjult kamera inde i Fakta. Hej, jeg er en helt almindelig kunde herinde i Fakta. Kan jeg købe nogle tyske dåsecola? Ej, nu dig igen. Nu går du kraftedeme ud. Jeg henter chefen. Ej, nu tager du det roligt. Ej, ud, siger jeg. For helvede. Skal du spille smart igen nu? Sporet ender her.